Mener du det? Ja. Her. 14 dage før juleaften. Så når vi gjorde det. Det er fint. Fuck, det er tungt, hva'? Silas. Det er spændende. Det er noget af en, der har glemt hernede. Ja. Det er... Nice! Nice, man! Der er mere. Kig nu i skeden. I skeden. Vent den op. Så er det lige sådan smart hane i den der, hva'? Fuck, hvor nice, man. Den skal sidde på låret, den der. Tak for gaven. Velbekomme. Det Og tak for gaven. Det er Rainbow, der har glemt den. Er du med på Der er det? skrevet herfra. Så du kan godt se, at din gave har noget at leve op til, Silas. Og der er selvfølgelig et kompas og tændstikker i håndtaget. Er det det? Ja. Er det sådan ordentligt? Jeg tror ikke, kompasset bliver påvirket af alt det metal, der er rundt om. Så er jo det Special Force. Det er jo for umagnetisk metal. Nu lukker du bare røven. Freak. Nå, Silas. Skulle der hellere være en lommelærke nede i? Skulle du så ikke til at give det blowjob, du så gerne vil give? Det var for nice, man. Hvad var det, der var nede i? Tændstikker.